Morten Messerschmidt, du har jo talt op på Sommerhøjskolen op på Akademiet i dag om EU og den udvikling, EU er inde i, og du er selv europaparlamentariker. Kan du sige lidt om, hvad det er for en proces, EU er inde i nu, hvor vi bevæger os henad? Ja, så man kan jo sige, at virkeligheden presser sig på i den forstand, at nogle af de helt store prestigeprojekter, som man har sat i søen fra EU's side, både europrojektet, men også østudvidelsen, de åbne grænser osv., volder jo efterhånden så mange problemer, at selv i Bruxelles kan man se, at man må gøre noget. Og det man så, desværre vil jeg tilføje, vælger at gøre, jamen det er så at sige, at så må man overdrage endnu flere beføjelser og endnu flere ressourcer til Bruxelles. Så derfor det, der sker lige i øjeblikket, det er, at man forbereder sig på efter europaparlamentsvalget til næste år, ikke før, men efter, sådan så vælgerne ikke rigtig har lejlighed til at tage stilling til det ved valget, der vil man fremlægge et nyt traktat, hvor man vil udmønte det, som Barroso, altså kommissionsformanden, har kaldt for en føderation i Europa. Og det står for mig som den absolutte modpol af, hvad jeg ønsker. Jeg synes netop, at Europa er nationalstaternes kontinent, og de folk, som nu har taget fejl på alle i hvert fald væsentlige spørgsmål igennem de sidste 20 år, de vil formodentlig også blive ved med at tage fejl fremadrettet, så derfor handler det ikke om at overdrage mere magt til Bruxelles, det handler faktisk om at få magt tilbage til Danmark og til Folketinget. Mm. Der er jo ingen tvivl om, at du er meget skeptisk, og det er du jo også siger at, nu, at du har en skepsis i forhold til den måde, som udviklingen er gået, den måde EU har udviklet sig på. Men EU har jo gennemløbet mange forskellige faser fra oprindelsen. Kan du sige lidt om, hvor det går galt i forhold til den oprindelige idé, som jeg forstår, at du jo støtter, fordi du vil jo også have et europæisk samarbejde. Jeg synes, det giver på alle måder mening at samarbejde mellem lande i Europa. Det har vi jo gjort på handel og så videre jo lang tid før EU. Mm. Altså bare tage hansestederne, det var jo også en slags indre marked, altså på visse vilkår, kan man sige. Mm. Så selvfølgelig skal vi samarbejde. Der, hvor jeg synes, EU-samarbejdet går galt, jamen det er, hvor man bevæger sig væk fra den praktiske, løsningsorienterede tilgang, og så over til noget, der bliver ren ideologi. Mm. Altså en ideologi om at skabe en stadig snævrere union, en stat, få en præsident, en fælles hymne, mønt og alle sådan nogle ting. Mm. Altså noget, der ikke bunder i den praktiske virkelighed eller det praktiske behov landene imellem. Mm. Så jeg synes egentlig, at der er man kan sige, grøde lige nu i den forstand, at de føderale eller de ideologiske kræfter har været nødt til at melde rent ud, hvad det er, de vil, fordi de godt kan se, at det, de har sat i søen, særligt med euroen, men jo også andre ting, at det for alvor slår revner. Mm. Og det gør jo altså så også, at europæerne meget klart kan se, hvad det er for nogle alternativ, der begynder at tegne sig. Enten er det superstaten, hvor alt, hvad der handler om demokrati, alt, hvad der handler om statens finanser, udenrigspolitik osv., udlændingepolitik, det styres fra Bruxelles. Eller også er det et samarbejde, hvor man er nødt til at indrømme en stor del af det, man har i dag, at slå fejl, og give den suverænitet tilbage til landet. Mm. Det er jo klart, fordi man kan se i befolkningerne rundt omkring, at der er en enorm skepsis i forhold til den måde, som EU har udviklet sig til. Men på den anden side er der jo også mange borgere, som føler, at EU er godt, fordi det sikrer freden i Europa. Det er jo altid det endegyldige argument, når man hører fortaler fra EU, at de siger, uden EU vil vi ikke have fred i Europa. Det er simpelthen et fredensprojekt. EU har modtaget den fineste fredspris, Nobels fredspris, netop med begrundelsen af, at hvis vi ikke havde EU, så havde vi rivaliserende nationalstater. Vi ville have krige, som vi har haft tidligere, uroligheder. Hvad siger du til den her idé om EU som et fredsprojekt? Jamen altså, jeg vil sige, fred er jo en rigtig god idé. Altså, jeg kender ikke nogen, der er imod fred. Nej. Og spørgsmålet er vel snarere om, der er flere spørgsmål, men i virkeligheden, den meget voldsomme integration, man har fået i Europa i dag, i EU i dag, skaber den fred, eller reelt nogle steder fremmer den måske ufreden? Mm. Hvis vi ser Grækenland, i Spanien og andre steder, så er det jo ikke lige frem fredelige og harmoniske tilstande, der gør sig gældende. Mm. For det andet, jamen, så vil jeg da godt anerkende, at det er selvfølgelig naturligt, at hvis man samarbejder tæt sammen, jamen så går man ikke udenbart i krig med hinanden. Men fredsargumentet blev også brugt om Rom-traktaten.
Og det blev brugt om fællesakten, og det blev brugt om Maastricht-traktaten. Og det er jo interessant altså, at man tilbage i 50'erne grundlagde en Rom-traktat, der jo slet ikke gav EU den samme mængde beføjelser, som man har fået i dag med Lissabon-traktaten, og stadigvæk sikrede freden. Og det er bare for at sige, man kan jo altså sagtens så rulle magt tilbage til medlemslandene og stadigvæk have freden. Ja. Og det synes jeg måske så var den vej, vi skulle gå. Så det er jo, du fortaler for et mere pragmatisk syn på nationalstaternes interagerende snarere end det ideologiske. Jeg tror også, man skal passe meget på med at tro, at bare fordi der er konkurrence mellem landene, så er det dårligt. Altså mange af de store teknologiske og også ideologiske, hvad skal man kalde det, sådan mere litterære landvindinger, som er skabt i Europa, er jo netop kommet i en debat og en konkurrence og en konflikt imellem landene. Det skal man ikke underkende. Og derfor er det netop vigtigt, at man siger, okay, vi hører til samme kontinent, vi skal finde nogle måder at samarbejde på for at gøre for eksempel handlen mere fremkommelig og den slags, men ikke smelte vores kontinent ned til en eller anden ny superstat, en homo-europæer i stedet for franskmænd og tyskere og så videre. Nej, vi skal holde fast i det, der er det oprindelige, naturlige udgangspunkt. Ja. Når man hører fortalere for EU tale om EU, så bliver man tit, om Europa som sådan, bliver man tit slået over, hvor let det bliver begrundet med Europa som kultur. Altså, der synes at være en uvished om Europas identitet. Tag nu sådan et eksempel som, at kristendommen ikke skal indskrives i forfatningstraktaten. Eller tag et andet eksempel, man overvejer at genoptage, også fra danske regerings side, aftalerne med Tyrkiet. Ja. Altså at man diskuterer frem og tilbage, om kan Tyrkiet få medlemskab af Europa. Og Tyrkiet synes dog at være noget andet end det Europa, du skitserer her. Ja. Men altså, svaret på det med identitetsspørgsmålet er jo ganske enkelt, at de folk, der styrer EU i dag, er, kan man sige, konstruktivister i den forstand, at de ønsker at konstruere noget andet. De vil skabe en ny identitet. Og så har de ikke brug for den gamle, og derfor har de ikke brug for at gå og tale om Europa som det 1000-årige gamle kontinent med netop kristendommen og alle de grundlæggende frihedstanker, der er tænkt her osv. Nej, de har brug for at skabe noget helt nyt, baseret på en ny, både individidentitet og så landeidentitet. Alle de der frihedsrettigheder bliver skubbet til side for at skabe en mere universalistisk retstradition med menneskerettigheder og så videre. Og i den tankegang, jamen der er der jo ikke forskel på, om et land er muslimsk eller kristent og så videre. Og det forsøger man så at bevise ved at forhandle om medlemskab med Tyrkiet. Og jeg må sige, at jeg synes på alle måder er det vanvittigt. For det første er der ikke noget, der tyder på, at Tyrkiet alt andet lige kommer til at leve op til kravene, og derfor kan man kun komme til at skuffe. Og jeg tror ikke, det er fornuftigt at skuffe en så relativt stor nabo til EU. Der er nogen, der har sagt det sådan, hvor længe kan man egentlig være forlovet uden at indgå et ægteskab? Den proces er jeg nervøs for. Men når jeg så ser på den måde, EU har ageret på ved de seneste udvidelser, både med østudvidelsen i 2004, den store, det med de 8 lande, men så også Bulgarien og Rumænien i 2007, så er det jo sådan, at EU gang på gang har sænket baren for, hvad man vil kræve for, at de her lande kommer ind. Og jeg er meget nervøs for, at man endnu en gang sænker baren for at få Tyrkiet ind, netop for at bevise det her med, at Europa ikke er kun kristent, for eksempel. Og det vil virkelig, det vil dels være et forræderi mod Europa, men det vil også virkelig føre til katastrofale forhold i EU og dermed i Danmark. Så jeg mener ikke, at vi kan slet ikke hurtigt nok få stoppet optagelsesforhandlingerne med Tyrkiet, for så selvfølgelig at fokusere på en anden og mere pragmatisk måde at interagere med Tyrkiet. Det er klart, at vi har da også nogle erhvervsinteresser i forhold til Tyrkiets voksende økonomi. Så lad os fokusere på det, i stedet for at stræbe efter noget, der faktisk kun kan gå galt. Fordi man kan jo også sige, at Tyrkiet er også karakteriseret ved inden for de sidste 10-15 år at gå i en anden retning end det traditionelle, sekulært orienterede, kemalistiske Tyrkiet. Det er jo et land, som er blevet mere og mere islamiseret inden for de senere år, til trods for, at man har haft de her forhandlinger med EU, hvor EU-fortalerne jo siger, jo mere forhandlinger vi har med Tyrkiet, jo mere europæisk og sekulært vil det blive. Tyrkiet synes at udvikle sig i den anden retning. Det er paradoksalt, at man i den tid, hvor man har forhandlet siden 2005, hvor man har gjort det med AK-regeringen, jo, som er en må man sige, meget islamistisk orienteret regering, dets leder Erdogan blev jo i sin tid som borgmester i Istanbul dømt for netop at ægge til islamisme. Og det som, hvis man ser på det moderne Tyrkiets historie, altså fra Osmannerrigets sammenbrud der efter 1. verdenskrig, og så frem,
hvor du netop har ret i, at staten jo er grundlagt på den kemalistiske tradition, separationen af det religiøse og det værtslige, så må man sige, at der har været sådan en pendulering mellem yderpunkterne, hvor kemalisterne til tider har haft magten og virkelig kørt en konsekvent sekulær linje igennem, og så er det bølget over til islamisterne, hvor så hæren har været nødt til at gribe ind for at få smidt dem ud af regeringskontorerne. Og der er der to ting, der er værd at bemærke. For det første, den eneste direkte håndgribelige effekt på demokratispørgsmålet, EU-forhandlingerne har haft med Tyrkiet, det er nu, at hæren endegyldigt er blevet trængt tilbage. Mm-hmm. Det vil sige, den garantimagt, der var for at holde islamisterne ude, den er væk. Og her i EU, der siger man, at vi ikke dygtige, fordi vi har fået hæren ud af tyrkisk politik. Nej, de har forrådt selve grundlaget for den tyrkiske stat. Men for det andet, hvis man så forestiller sig på et tidspunkt, at pendulet svingede tilbage igen i en sekulær retning, og man der så optog Tyrkiet, fordi man tænker, nej, hvor er det fint, de er jo demokrater og sekulære osv., har man jo ingen garanti for, at historien ikke bare gentager sig, som den har gjort flere gange, at 20 år efter, så har man at gøre med et islamistisk Tyrkiet igen, som så er inden for EU, og det er jo der katastrofen virkelig ligger. Ja. Så vi står med et EU nu, som er i dyb krise, jo ikke mindst på grund af euroens krise, men også en krise om hele identitetsgrundlaget. Hvad er Europa? En krise i forhold til legitimiteten. Man synes ikke rigtig at kunne få befolkningerne med. Mm. Men alligevel er der noget grøde nu. Altså, vi har set David Cameron i England nu tale aktivt om at lave et helt andet europæisk samarbejde, altså rulle EU-projektet tilbage. Og det er jo trods alt et af de største lande i EU. Er det en model, vi kan følge, eller hvordan skal vi indrette det europæiske samarbejde i fremtiden? Jeg synes, det er meget opløftende, det som Cameron har meldt ud, og er jo et billede på, hvad vi ser rundt omkring i andre lande også, at når EU-skeptiske kræfter vinder frem, jamen så rokker det faktisk ved de, hvad kan man sige, ved de sådan etablerede politiske partier. Og det Cameron har sagt, det er jo, at han ønsker et fleksibelt Europa, hvor hvis der er nogen lande, der gerne vil med på Barrosos federationsmodel, så dem om det, men hvor Storbritannien til gengæld reserverer sin suverænitet på en række områder. Og det synes jeg er utroligt spændende, fordi det jo kan danne skole for os, at Danmark så kan få en løsere tilslutning til EU. Og vi har for nylig set også Hollands premierminister Mark Rutte være ude at sige noget tilsvarende. Så der er virkelig en bevægelse i øjeblikket. Ja. Og som sagt, efter næste års parlamentsvalg vil kommissionen formodentlig i hvert fald, eller det vil komme et eller andet sted fra, måske også Tyskland, men der vil komme et forslag til en ny traktat. Ja. Der er det fuldstændig afgørende, hvis eurolandene går i retning af en federation, at vi så får mulighed for at få flere forbehold, og på den måde stadig have, kan man sige, adgang til det indre marked, men kunne tage suverænitet tilbage på for eksempel udenrigspolitik og udlændingepolitik, arbejdsmarkedsforhold, socialpolitik osv., og sige, der ønsker vi ikke fremadrettet, at EU kan blande sig. Så du er relativt optimistisk i forhold til, at man kan dreje Europa væk. Altså, det er jo en super tanker, kan man sige, at dreje Europa væk fra den udvikling. Jeg tror ikke, at man får Europa eller EU på ret kurs. Fordi jeg tror sådan set, at euroen, uanset hvad, vil trække hele kontinentet ned. Men forhåbentlig så får man, hvis man skal blive det maritime sprog her, så bliver der nu sat nogle redningsbåde i søen, hvor vi andre kan komme væk. Okay. Tusind tak for det. Selvfølgelig.